Denne video har til formål at forklare, hvilken sammenhæng der er mellem centervinklen V og tangentvinklen U, og derefter bevise sammenhængen matematisk. Sammenhængen opdages gennem undersøgende arbejde, efter at vise, hvordan dette kunne laves i GeoGebra. Allerførst oprettes en cirkel gennem punkt A ved at sætte en fast radius, som bliver sat til vilkårligt tal som 3. Derefter oprettes et flytbart punkt B, hvilket to tangenter skal passere igennem for at danne tangentvinklen. Dette oprettes med tangentværktøjet ved at markere cirklen punkt B. Punkterne, hvor tangenten skærer cirklen og vinkelret, markeres nu med henholdsvis punkt C og punkt D. Tangenterne fjernes nu, og hjælpelinjer indsættes i stedet for at skabe bedre overblik. Derefter vil der blive målt henholdsvis centervinklen og tangentvinklen med vinkelværktøjet. Dette vil så blive omdøbt til henholdsvis vinkel V og vinkel U. V i centervinklen og U i tangentvinklen. Når jeg undersøger den her vinkel, kan jeg se, at der er en sammenhæng mellem vinkel U og V. Hvis jeg her i input siger V er lige med V plus U, så vil jeg kunne se, at de altid giver 180 grader, uanset hvordan jeg vender og drejer. Så kan det markeres herover, at de altid er 180 grader. Dette giver god mening, da tangenterne sammen med radius udgør en firkant, hvor den samlede vinkelsum er 360 grader. Og da tangenten er vinkelret med radius, ved vi, at denne vinkel er 90 grader, hvilket vi kan få bekræftet ved at måle dem. Her ser vi det modsatte, 270. Men målt korrekt, at det også er 90 herinde i, hvilket vil sige, at man kan sige, at den samlede vinkelsum er 360 grader minus 90 minus 90, hvilket gør, at de resterende vinkelsum til sammen må være de 180 grader. Det er en måde, hvordan man kan bevise det på. Et andet bevis kunne være at opdele det i to retvinklede trekanter. Men jeg er desværre løbet tør for tid, så det må stoppe her.